hvis du har logikken med, måske håndværk og skills, så kan du følge med. Ja, med brofen her. Måske hvis du det ikke. Nej, men jeg er så syg, så syg. Tidspil. Ja, jeg er en bygger. Jeg er en bygger. Ja, jeg er en bygger. Jeg er en bygger. Og kommer land forbi, mens jeg spiller, siger jeg til hende. Ja, jeg er en bygger. Jeg er en bygger. At jeg er en bygger. Jeg er en bygger. Og hvis jeg taber. Åh, oh, nej. Ja, hvis jeg taber. Hvis lort. Så kaster jeg med ting. Skab og har skulle en stund. For snår jeg ikke mink. Klodsen den passer fint, men label 17 er til grin. Mink slår mig det dumme svin, skide risknasker. Så kommer min lærer hen, sluk nu computeren. Hvad er det hun ikke fatter?